Så jeg går længere ud. Ikke lige nu. Så jeg går længere op i taget. Nej, vi går bare længere ud, fordi vi har brug for over. Over. Ja. Skal vi lige lægge alle over? Jeg lægger lige alle de ting, jeg har nu lige nu. Ja. Lige når jeg lægger de her ting af, så begynder jeg kun at tjene tilbage, så jeg nåede kobbelstolen. Ja, fordi nu skal jeg nå... Nå ja, vi har fyldt nu. Ja. Præsident 1 til en diamant. Ja, okay, har vi diamant? Okay. Ja, jeg har en diamant. Har på det. Ja. Vi tager bare en inventory hver, ikke? Ja. Så meget er det ikke. Okay. Så er bare sådan... vi kommer altså ikke ramme mere nu, så det kan komme med til at fylde op igen. Vi er 64 gange en million. Det er 64 med 600 bagved. Så det er 64 millioner. Det er ikke svært at regne ud, når man ved, hvad man gør. Så vi går på 10 mand, eller hvad? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Og er det 31, jeg går ind? Var det 10 mere? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var det. Nu skal jeg bare langt den her vej mod dig. Det vil sige, at den er 41 lang. Så 1, 2, okay, er den det? Bare jeg tæller lige, fordi jeg er ikke sikker. 6, 7, 7 er det bare. 8, 9, 10, 11, 12. Ikke så lige tæl. Hvad er det, der var tæl? Der er noget vand der. Der er vand her. Hvad er det, var det der, du nåede til? Ja, det har vi nået til. Det er sådan en... Har vi egentlig sat ekoen? Det tror jeg ikke. Fuck, det må egentlig... Vi må få nogle flere herind, fordi altså... Vi har ikke nok power til at kunne få det hele ud af det her. Skal vi bare den... Skal jeg bi, eller skal jeg... Bi er optaget lige. Ja, der er der, men der skal jeg grave bare tage. Og skal jeg sige, hvad optaget er, det kan jeg jo ikke svare på. Jo, jeg svarer bare på det. Hvad siger jeg bare nej? Bare nej. Tækket. Og siger han, jeg er med? Nej. Så, der er ikke gæster, ingen gæster endnu. Hvis jeg skriver det, jeg var med, så skrev ingen gæster endnu i serien. Martin, hvad skrev han? Hvad skrev han, Martin? Jeg kan skrive til en anden. Nå, okay. Uprofessionelt, mand. Og man skal jo være til næste episode. Jeg skal bare måske. Det kan godt være, at vi godt begynder at lave noget i næste episode. Han må da godt komme i opkaldet, mand, ikke?
Det ved jeg ikke rigtigt, så bliver han da bare ved med at plage, altså. Nej, det er bare, nej mand, fat det. Fat det nu, mand. Du fatter det ikke. Og så kommer jeg her. Nej. Spørg om lige, hvis han nu ikke vil være med på færd, så er det jo. Nej, nej, men hvis du spørger, om vil det være med i opkaldet, så lærer han som at sige, at vi godt vil have ham med i opkaldet. Altså, det er ikke, fordi jeg har noget mod, at han er med i opkaldet. Det er mere på grund af, at så bliver han bare ved med at plage. Okay, vil du være med i opkaldet Mikkels idé? Nej, det skal jeg vel ikke. Jo. Det har du ikke skrevet. Jo, ind på en privat. Altså en ja, privat. Ja. Kan jeg skrive ved? Jeg går med, at han kommer ind, hvis jeg inviterer ham. Ja, det kan være. Det var sgu ikke min idé, jeg kommer med ind. Jeg kunne lige have noget med ham. Det er ikke, fordi jeg har noget med ham. Men altså, jeg synes bare, han kan være lidt ninja-agtig. Og det kan lige. Nu kommer der vand igen. Fuck! Jeg stopper det fucking vand. Så stop vandet for helvede. Jeg har stoppet det. Åh, der er en grotte her. Ah, det er au! Den. Okay, grotten har lige lagt hele vejen over, hele vejen over her. Haha, så må du jo være her. Sødt i mad, det kommer så lige her. Men det er sgu da, det er nemmere at sætte stillingen end der. Det her også. Jeg synes, jeg skal til at gøre det her. Jesus. Åh, der var vi svar, der er det. Nej, vi svar, der. Han, jeg skal meget tænke til nu. For helvede, han blev smidt ud af spillet. Så. Nu vil jeg optage en sæk af det, hvis jeg råder. Så vi vil optage en sæk af det, hvis jeg råder. Skal vi spille CSGO bagefter? Nej. Så spiller jeg bare CSGO. Så spiller jeg bare CSGO. Bagefter. Så spiller I, og jeg er ikke med, eller hvad? Hvad jeg spiller I bare til at score, så er jeg ikke med bagefter eller noget. Det kan godt være med i samtalen. Det kan være med i samtalen. Men hvis du ikke har lyst til at spille, så har du ikke lyst til at spille. Altså, så er det bare. Jeg tænkte på at spørge, om vi ikke kunne spille Death Run på CSS. Death Run? Ja. Okay. Lige jeg vil kun være med til Death Run. Hvis du vil være med til CSGO bagefter ved Death Run. Hvorfor? Vi har hele natten. Mhm. Men du skal se igen. Ej, det er simpelthen sæt lykke i dag, ikke? Jeg synes ikke, det var det her. Ej, det gør den. Det betyder simpelthen lukket igen. Ja, jeg lukker. Jeg går selv ud. Vi ses lige om lidt lige, venner. Ja. Det lukker igen. Vi ses lige, når den lige falder med at fucking... Hvad fuck sker der? Jeg graver, hej. Vi ses. Så er vi tilbage, venner. Efter en lille pause der, eller? En meget lang pause. Ja, en pause. Vi er nu lidt nat, og... Starter der om morgenen, så... Men så går den lukket jævnt tit ned, synes jeg. Det er ikke godt sådan noget. Nej. Så bliver man mest ikke træt af det. Hvad? Jeg får noget mere diamant. Jeg har også noget diamant, men jeg ved det bare lige så. Hang i pas. Jeg har 3 diamanter på mig lige nu. Ja, jeg kan se 3 diamanter. Jeg ved ikke, om der er mere. Nå, jeg ved lige se Naruto. Ja. Det var et helt vildt fedt afsnit. Det er ikke det bedste afsnit i verden, men det var fedt. Fuck, ja, yeah. Fuck, ja, det har noget sommer, den i hele lavet. Mm. Det er bare ikke til at tænke. Hvad? Bare ikke til at tænke, ham der sommer, fordi der er noget, der er så stærkt. Jamen, det, han det kan jeg jo kunne ikke huske det. Det var dengang hans far og hans mor, de kæmper mod den. Dengang, man fik noget at vide af hans far og hans mor, inden vi i hele rev. Dengang han skulle besøge den. Nej, jeg kan ikke huske. Men efter vi har set med ham der, ham der Uchiha der, ikke? Der synes jeg ikke, den lige helt rævde ser så stærk ud. Jeg tror ikke, den lige helt rævde kunne klare det. Jo, det kunne han da godt. Det ved jeg ikke, fordi at ham der sommer den lige helt rævde, hvordan han ikke er stærkere end den her. Machi Uchiha.
Charlie. Hvordan? Han bor der stærkere end den her ryg. Nej, det er sådan, det er sådan, det var. Det er fordi en frø, for eksempel en af russefrøer, den er jo stærkere end ham. Nej, men det er ikke, jeg synes, at man ikke kan samle noget, der er stærkere end. Det er lidt dumt, jeg kan bare ikke kontrollere den jo. Nej, nemlig. Jeg kan det kunne han jo ikke. Det er det her problemet. Men når hjælper han med for Narutos mor, så sad Naruto jo ham. Åh oh, ja. Det var nok godt klar alene. Sikkert. Ja, men sikkert, vil det så sige, at der også er klon? Vil det sige, at der er små, der er små klon af Nihil Rev ind i hver klon? Nå, det er bare det i vej. Først der var det en af de lærte at træne der, så var der ja, noget... Ja, så nogle af de blev til Nihil Rev. Ja. Og så skrev der Jormand, nej, Træmanden, som der så blev fanget. Han er stadig fanget, ikke? Jo, men er han død? Fordi det var, jeg tror det er der, at alle de bliver sat hen, når de dør og sådan, at de kan blive sat blive til vand og blive til sådan nogle ting, så man, sådan de kan blive lidt op igen. Det var men, jeg ikke, eller? Det var heller ikke, fordi han er syv. Så der mangler de kun Kakashi, og så har Yale hans lærer. Men Kakashi er eleverne. Ja, med alle hans lærer, som... Så han døde, ja. Hvis der er. Hans kaptajn, han mester, hans hvad hedder det? Teamleader. Nå, men jeg kan der har jeg navn der. Ja, jeg kan bare have det ud til der. Også, men der er også hans sensei. Nå ja. Det er meget fedt. Og så lige her bagefter vil jeg faktisk være at spille Tagat. Så er ting, og så skal vi ikke sige, vi bare går det her færdigt, det her ting færdigt her, mand. Og så stopper vi for i dag. Mand. Kan vi godt. Og så ser vi Ultimate Spider-Man. Kan vi godt. Det gør jeg. Det lyder som en aften, mand. Så, det er meget godt. Og vores far siger sådan, at sidste uge, der var vi på lejr. Så der brugte han 67 watt. Og så den her uge har han så brugt 200... Nej, ikke 200. Jo. 200? Ja, 200... Nej, det var det kostede 220. Det var det kostede, men han har brugt 120 eller så. Ja. Watt. Mere. Nej, ikke mere. Mere, han har brugt det... Dobbelt så meget cirka. Ja. Lidt mere end dobbelt så meget. Og det er jo ikke godt sådan noget. Og så siger han sådan, at nu skal vi tage på efterskole, ja. Så vi kommer til at ikke have hovedet, ikke have så meget, ikke? Og så siger han sådan, at vi også skal have sådan en speciel schema, for når vi kommer hjem i weekenderne, for at vi ikke må spille så meget. Så må jeg jo bare tage over til en ven, jo. Hvad? Så må jeg jo bare tage over til en ven. Ja. Jeg prøver ind i begge. Plan! Hver week, plan. Til dagen. Jeg er vigtigt at se dig. Vi kommer lige her i vores computer. Ja. Farvel. Er ikke noget, man kan trykke R, så sort det i Jimmy Tower. Okay. Det skulle ikke R.
For $50 kan man få access til, game mode. Ja. $50? Ja, det er fucking meget. Hvem har betalt det? Det ved jeg ikke, det er sgu da også dumt på sådan en lorteserver. Ja. Men jeg kan sige ham der ham, hvis han egentlig er så dum at betale, det gør det, så fucking, så sender ham af mange penge. Bare på én gang. $50, det må jo være. Det må jo være. Det ved jeg ikke. 500 kroner, over 500 kroner. Ikke? Når det siger. Nej, det kan ikke passe. Det må være 260 kroner. Det er ikke noget, det siger. Okay, 260, ikke? Det tror jeg. Jeg er ikke klar over. Er det 7 eller det 5 eller det gange mere, fordi 5, så kan det ikke, så kan det muligt være 500 kroner. Fordi man ganger ikke, hvis, så, ja, fordi det kan ikke være det, fordi så skal man gange det med 10, det giver ikke mening. Så hvis det er 5, så er det sådan cirka $260.